Prøv, jeg kunne godt tænke mig at starte med at snakke om dit forår, for efter et efterår, hvor du har været lidt inde og ude af holdet, så har du fået spillet en masse minutter her i de første par kampe i sæsonen. Hvordan har det været at komme tilbage på holdet, hvis man kan sige det sådan? Det har været rigtig dejligt. Som sagt, jeg startede efteråret med at være lidt skadet faktisk, og så gjorde holdet rigtig godt, så der var måske ikke så meget brug for mig der. Og så har jeg kæmpet mig tilbage. Jeg synes, jeg har udviklet nogle ting til træning, og så er det dejligt at komme ind og få spillet en masse. Er der noget særligt, du har arbejdet på eller snakket med David om over vinterpausen, som har gjort, at du fra starten af forårssæsonen her har været en af de foretrukne? Jeg har bare prøvet at være på altså så tidligt som muligt, sørge for at komme tilbage i rigtig god form, og jeg tror, det er det, som ligesom har hjulpet mig. Jamen, jeg synes, han har udviklet sig på mange måder. Det vigtigste er, at han stadigvæk er den, han altid har været i forhold til, at han er en god og rolig person, og han er en rigtig dygtig fodboldspiller, har nogle gode færdigheder. Så har han lagt nogle ting på i forhold til sin intensitet og sin professionalitet omkring sin hverdag og sådan nogle ting. Så det gør, at han har udviklet sig, og han har taget nogle step sammen med resten af fodboldholdet. Nu har I sikret den her top 6-placering sidste gang til stor jubel for jer og alle Lyngby-tilhængere. Og nu får I så lov at afslutte grundspillet med en kamp på Brøndby Stadion. Hvad ser du frem til i den forbindelse? Jeg ser frem til en fed kamp i en fed kulisse. Det er ikke bare en opvisningskamp for os. Vi vil gerne ud og gøre det så godt som muligt. Altså, jo flere point vi kan få med det samme, jo bedre. Og så du nævner det her med kulissen på Brøndby Stadion. Der er jo mange kampe i Superligaen, hvor der måske ikke er så mange mennesker på lægterne. Og for jeres spillere, der kommer fra første division. Hvad betyder det så det at pludselig at komme på et stadion, hvor der er masser af mennesker og larm på tribunerne? Det er jo fedt. Det er jo derfor, man gerne vil heroppe i Superligaen. Det er for at få sådan nogle kampe, hvor der er godt gang i tilskuerne og god stemning. Og det er fedt. Og så, jeg ved også, at du for nylig forlænget din kontrakt her i Lyngby, hvor du har spillet også igennem ungdomsårene. Hvad betyder den forlængelse for dig, og hvad betyder klubben herude for dig? For det første så er jeg rigtig glad for forlængelsen. Det gør bare, at der er lidt ro på igen nu, ellers så havde jeg uddøbt til sommer. Og det er jeg rigtig glad for, at vi kunne blive enige om en forlængelse. Og så, hvad Lyngby betyder for mig, det er selvfølgelig, har jeg Lyngby meget nær lige nu, fordi at jeg har været herude så lang tid, og jeg er kommet op igennem rækkerne, så selvfølgelig betyder det meget for mig.